Hjørnet blev en gammel drengedrøm i dag luftet. Efter en lang vinter rullede nemlig 32 veteranknallerter på gaden i og omkring Funder ved Silkeborg. I en baghave i Funder er 32 post-teenagere samlet. Det er sådan en gammel drengedrøm. Forud venter 45 km på landevej på knallerter med rulletræk. Maskiner, der også går under betegnelsen røvskubbere. Ja, de lykkes rigtigt der næsten det er så dejligt at se. Ude på vejen er hastighederne oppe på de 30 km i timen, til trods for, at de fleste knallerter har rundet et halvt århundrede af gashåndtaget i bund. Men det er efterhånden sarte maskiner. Jeg ved ikke, om det er om 10 år, det er stået af. Jeg prøver vi lige. Ikke alle knallerterne kan laves på farten, derfor er rustvognen med. Denne de sælger noget ikke langt før bagdækket punkteret. Det er det værste, så er der knallertværk. Der er en utrolig masse mobben. Første stop på turen er ved bredden af Bølling Sø, og humøret er højt. Vi kører næsten så stærkt, som vi plejer at gøre. Knallerterne er fra 50'erne op til 70'erne. De er restaureret og minutiøst gennemgået. Mange af dem er mindst lige så gode, som da de var nye. Vi kører om 5 minutter. Det var det ikke, jeg kunne høre. Vi kører om 5 minutter. Og næste stop, det er Klosterlund Camping. Og den frie kasse, de kører sidst. Og så går turen videre op ad bakke, og rustvognen kommer på arbejde igen. Ja, det lader til at løse sig op nu. Mange af knallerterne er lavet i Danmark, og nogle af dem er mere eksotiske end andre. Det er en dog. Hvad er det for noget? Det er en dansk knallert, der har lavet 52 eksemplarer på Dammerværkets maskinfabrik i Tostrup. Der er højst sandsynligt kun 2 tilbage i Danmark. Men det er ikke kun fordi knallerten er sjældent, at Per Ørum har købt den. Jeg har over 60 knallerter. Han er selv en del af virksomheden, der byggede den. Du selv den? Nej. Hvorfor ikke? Jeg har lovet, at efterkommerne for ham, der har lavet den, har første ret på den. Pausen er over, og turen går videre med 30 km i timen. Og nu er det med 100 km.